Maja, du er så smadret sød, Maja. Og du er også en lille bitte smule fed. Sidder der og tramper på din mave. Kan ikke forstå, den er så stor og tyk. Du sidder der og prøver at finde navnet, men den kan du ikke finde, nej, for mig. Du er så smadret sød, Maja. Ja, du er så smadret blød. Du er en lille klumpetrold, der leger der og ikke fatter en brik. Og du er altid glad, og du kan danse dit mærkelige diggedik, Maja. Mere? Mere? Ja? Mere? Ja. Klar? 1, 2, 3. Maja, du er så smadret sød, Maja. Og du kan danse, og du er sød. Du sidder der og rigtig dejlig, mens du leger med dit legetøj. Mere? Ja? Mere? Ikke mere, okay.